I den her video, der skal vi se, hvordan man kan bruge en GoMotion sensor fra Vinet til at finde positionen, hastigheden og accelerationen af objekter, der bevæger sig. Så GoMotion sensoren sluttes til via USB-stik og kører i programmet Logger Pro. Så sensoren kan både måle ting, der bevæger sig lodret op og ned ovenover, men man kan også tippe hovedet på sensoren til at måle bevægelser, der foregår vandret frem og tilbage foran sensoren. Når man tipper sensoren op, ser man en lille bitte knap med 2 indstillinger, som man kan justere. Den indstilling vi normalt vælger er den med personen eller bolden på, som er godt til at måle, når ting bevæger sig foran sensoren. Hvis man sætter sin ting helt op foran sensoren, så vil sensoren skrive, at der er 15 cm eller 0,15 meter hen til tingen. Det er den mindste afstand, som sensoren den kan måle. Den maksimale afstand er 6 meter, så man kan altså ikke måle på ting, der er længere væk end det. Sensoren virker ved at sende ultralyd ud og måle på, hvornår signalet kommer tilbage, ligesom når flagermus bruger ekolokalisation. Så signalet fra sensoren, det breder sig ud med en vinkel på omkring 15-20 grader, det vil sige, at man måler egentlig på sådan en kejle foran sensoren. Det vil også sige, at hvis man måler på noget, så jo længere væk det er, jo sværere kan det være at måle på, fordi man begynder at fange signaler, der bliver reflekteret fra andre overflader, f.eks. borestole eller lignende. Ikke? Her er et eksempel på en måling med GoMotion sensoren i Logger Pro. Vi kan se, at sensoren har målt cirka 20 gange hver eneste sekund, så den er altså rimelig præcis her. Vi måler positionen og hastigheden. Læg mærke til, at når jeg holder min hånd helt hen foran sensoren, så skriver den stadig, at der er 15 cm eller 0,154 meter hen. Det var minimumsafstanden for sensoren. Når jeg så lige så langsomt flytter min hånd væk fra sensoren, så ser vi, at den siger, at der er en længere afstand hen til min hånd. Og når jeg så begynder at holde min hånd stille ved en eller anden afstand, så bliver stedgrafen heroppe flad igen. Samtidig får jeg også min hastighedsgraf hernede, hvor jeg kan se hastigheden på min hånd, når jeg bevæger den væk fra sensoren. Så vi kan se her i starten, hvor jeg holder min hånd stille, og vi forbliver ved den samme position, som tiden ellers går. Jamen så siger hastigheden jo selvfølgelig, at der er 0 meter i sekundet. Når jeg begynder at bevæge min hånd væk fra sensoren, så stiger hastigheden. Vi kan se en kort periode med acceleration her, og så forsøger jeg at bevæge min hånd så konstant som jeg overhovedet kan. Det vil sige, at jeg prøver at holde en konstant hastighed, bevæge min hånd væk med samme hastighed hele tiden. Det kan vi se på hastighedsgrafen, som at den bliver flad ved lige omkring 0,6 meter i sekundet. Det varierer lidt, for det er faktisk rigtig svært at gøre med en konstant hastighed. Når jeg så bremser her, ser vi igen en lille periode med acceleration, hvor hastigheden går ned og ender igen på 0, som jeg holder min hånd stille her. Så det er altså sådan, så man kan bruge sensoren til at måle bevægelse. Læg mærke til, hvis jeg havde bevæget min hånd hen imod sensoren, så ville positionen have startet med at være længere væk, og så blevet mindre og mindre ned til minimum på 15 cm. Og hastighedsgrafen, den vil være magen til den her, den vil bare være negativ, så alle værdierne vil have negativt fortegn, fordi jeg nu bevæger mig hen imod sensoren.